derbyforberedelse er jo, der er en masse løb inden derbyet, hvor man lærer hesten at kende, og hesten bliver klar til løbet. Forbereder mig til et dansk derby, det er jo holde hovedet koldt som muligt, og ikke tænke så meget over, at det er faktisk dansk derby. Der er meget pres på for hestejere og trænere og spillere og alt sådan ting. Vi rider mænd og kvinder mod hinanden her, og vi vejer jo nogenlunde det samme, så min styrke er den samme. Vejer vi så ud, så når vi har vejet ud, så tager vi de farver, vi skal ride i. Og så lægger vi på vores hjelme og sådan nogle ting, og gør os klar. Og tænker lidt over, kigger i grallet, og hvad for nogle heste der er. Hvad for nogle heste man skal slå, hvad for nogle heste. Der er nogen, der er bedre end den hest, man selv rider på. Det er sjovt, fordi det går rigtig hurtigt, og det er bare sjovt. Ponyerne plejer også godt at kunne lide fart, så er det bare sjovt. Jeg synes, det er en fed livsstil. Masser af glæde, og det er bare... Jeg kan ikke se mig selv lave andet i hvert fald, og jeg synes, det er fantastisk at stå op til levende dyr hver dag, især hestene. Arbejde med heste, jeg synes, det er en dejlig ting og en rar ting at have.